Ja, der er skærmdeling på. Hej guys, og vi skal spille Tuga Buga i dag, og sige hej til min bestie. Hej. Og i dag skal vi lave hendes karakter, så hun vælger sådan ting. Så lad os gå op i min karakter. Og ja guys, jeg har lavet en ny karakter. Alle mulige. Og det her er bare en karakter, min bestie har lavet en dag. Okay, hun vælger den her krop. Nu skal jeg gør. Se, hvad hudfarve hun vil have. Vil gerne have den her. Okay. Nej, det vil jeg ikke. Må jeg godt få lov til det? Ja, hun ser... Bare uden af, jeg røsker med den der. Okay, hun vil... Og kroppen. Hun skal have en stor eller en grund. Og så er det... Hvad farve skal du have til den her? Ja. Den her orange? Det er god orange. Sådan. Okay, vi kan godt gøre det helt lyst. Altså. Nej, den der. Okay, så. Ja. Altså. Så skal vi være... Det matcher de. Okay. Hun vælger den her. Nej, jeg gør ikke. Hun vælger den her, sagde hun. Det er mere hendes stil. Ej, jeg driller. Ned. Vent op faktisk. Op. Lidt op mere. Det der. Okay, hun vælger det her pandehår også, hvis du ikke, hun ikke engang har, men... Ja, jeg skal i hvert fald ikke have skæg. Det her er cute. Nej, det er ikke. Jo, det er. Kan jeg gå lige op? Vælger du de der... altså. Hvad med øjenbrynene? Skal de ikke? Det er efter næsen. Skal jeg dog ikke have nogle øreringe? Altså, hvis du vil. Jeg vil gerne have... Ja, det var... Man kan ikke engang se dem. Jo, lidt. Jo, lidt. Okay, vælg din næsefarve. Burde det være den samme farve, ikke også? Mhm. Sådan. Hvad næse? En lille næse. Okay, jeg har brug for en lille næse, og man kan ikke engang se hendes øjenbryn. But who cares? Like, hvad mund vil du have? Jeg elsker den her. Ja. Eller den der. Ja, den. Ja, den her matcher mere. Ja. Nogle af de blush. Ja. Det der med blush, så skal farven i hvert fald skiftes. Den Ja. er perfekt. Mhm. Okay, hun vil sikkert ikke bruge noget af min pæne tøj. Som jeg. Det der drengtøj. Eller det her. Okay, skal vi så skifte outfitet? Ja. Jeg viser bare lige min. Det her er da cute. Ja, Ned. Lidt ned. Og så kan vi bare lige gå ind i hoodies hurtigt. hoodie. Tjek, hvad Hun det vælger hoodies, guys. Men må jeg godt lige se den der på? Den her. Nej, jeg vil gerne have videre i dresses. Dresses nu. På grund af, der er skirts og sådan noget. Den her. Og det er cute. Jo, det synes jeg. Eller... Ej, sorry guys. Eller den. Jeg synes også, den er cute. Hvad synes du? Altså, jeg synes, den der. Okay. Vil du have noget i din hår? Altså, måske den. Den her sløjfe er cute. Ja, den bruger sådan hele tiden til min mor. Eller det der pandebånd, det der bear. Nå, det synes jeg. Ja, det vil jeg gerne. Vil du gerne have Altså, den? hvis vi skifter outfitet til sådan bear theme. Okay. Kan vi Det det? vil nok være god idé. Okay. Først går jeg op her, på grund af, at det er det cutest. Eller måske en nattøj, er der noget cute? Og jeg har ikke tænkt på det her. Det skal jo ikke være. Hvem er det? Synes du ikke det? Skal vi kigge sådan? I hoodies? Der kunne det godt være noget bear. Det er bear. Man kan lige se. Okay, så vil jeg hellere have den der jakke til. Ja. Okay, det er, hvad hun vælger. Skal du have Men nogle kan vi briller? godt lave en outfit til det? Skal du have nogle briller? Det synes jeg er cute, det der. Synes du? Eller det der? Det der.
Skal vi ikke lave en outfit til mig? Altså. Okay, vi kan. Altså, sidste ting, vi skal gøre, er at lave en outfit. Ja. Og hvad theme skal det være? Pink, bear, tinget? Bear. Bear. Okay, må jeg gerne vælge? Mhm. Okay, godt. Lav cute. Luk dine øjne. Husk at gøre det cute, ikke også? Ja. Vi gør det. Ja, det skal jeg nok ikke. Ej, jeg driller af mig. Kom til at gøre det så cute som muligt. Den her cute, eller jeg tror jeg cute. Men hvad med, hvis vi tager de her guys? Den her. Ej, ja, oh my god. Du må ikke. Kigger du? Jeg har ikke kigget. Jeg har ikke set den YouTube-tidspunkt. Okay. Er du færdig? Nej, jeg er ikke færdig. Kigger du? Nej. Sikker? Ja. Ikke tænk på alle de der sko. Ej, det er cute. Okay. Skal vi vise en outfit, guys? 1, 2, 3. Lad os vise. Kan vi godt lide det? Må jeg godt lave en til? Synes du, den er grim? Jeg kan lave en til. Nu tror jeg, videoen er lang nok. Okay. Ej, skal vi stoppe den? Jeg er kun 9%. Fint, så lav din egen outfit. Du viser bare, hvad du putter. Den der. Nej, den. Bare tryk på den dog. Ja. Okay, og så måske en skirt. Der er ikke sådan. Nej, faktisk en bukser. Den der er lidt cute, men okay. Ej, jeg fjerner lige skørten. Skal det være bear theme igen? Ja, du kan bare ikke finde ud af at lave outfits. Den her. Måske faktisk en skirt i stedet. Der er de her to bear theme. Den der. Okay. Og så Strømbukser, det er sikkert Vent, de kan- her. gå lige en jakke hurtigt. Og så er det der en jakke, som jeg gerne vil have fra Bear. Den der. Det er cute! Altså de her strømbukser. De er da cute. Synes du ikke? Helst nogle sokker. Bare nogle hvide. Vel, så vælger jeg, begynder jeg masteren. Ikke rigtigt. Okay, nu. Her er bear. Wow. Er det din finishing touch? Jeg vil hellere have en trøje. Trøje? Ja. Altså trøjen? Den der. Den her. Vent. Lad mig lige... Du skal altså skynde dig. Måske den der. Ja. Okay, er det finishing? Mhm. Og det var alt, guys.